Kom så, Søren. Hold det lidt! Stille og roligt, Søren. Nej, det er forstående. Arbejde forstående, ikke? Stop! Stop, så. Fej! Sådan, hold afstand. Ja, godt. Igen. 1, 2, og så spark på. Slut af med spark. Rolig, Søren, rolig. Godt, Søren. Rigtig godt. Det er super, Søren, det der. Godt arbejde. 1, 2, spark. Og spark. Du er en spark. Og så på igen nu. Søren, han er træt. Kom så, Søren. Kom så, Søren. Ja, slut af med sparket, Søren. Arbejde med forreste ben. Ja, flot. Ja, Søren. Kom så. Ja, vi vil, Søren. Lige stød til kroppen. Mere arbejde med hænder. Lige stød til kroppen. Lige stød så op i hovedet. Kom nu. Vi vil nu, Søren. Kom så. Kom nu. 5 sekunder igen. Kom så, sidste stykke. Spark på, spark på. 10 sekunder. Sidste 10 sekunder. Giv den gas til sidste 10. Ind og fyrt. Kom nu, sidste der. Stop! Godt, Søren. Bare så der kommer over bag. Han godt, Søren. Sådan. God stræk. Først random spark. Der er gået ind. Random spark, ikke? Ja, det er flot. Og højt nu. Godt, Søren. Ja, du arbejde. Mere. Så er det sådan. Mere. Kom. Højere spark der. Postben. Op med sparken. Lige stød til kroppen, højt. Lige stød til kroppen. Ja, det er godt, Søren. Kom nu, Niklas. 1 minut. Ja, det er rigtig godt, Søren. Det er din kamp. Søren, du har ham. Du har ham. Niklas, mere til. Kom nu. Kom nu, Søren. Ja! Op, Søren. 1 minut, Niklas. Kom så. Op, byt. Det er din, Søren. Det er rigtig godt. Spark, og spark. Ja, det er godt, Søren. Kom nu. Niklas. Videre. Kom nu. Ja, det er godt, Søren. Bliv ved sådan der. Det er din kamp. Ja, det er godt.
sparket og sparket. Kom nu, bliv ved, Søren. Videre. Kom nu. Højre spark. Ja, det er godt, Søren. Op med hænderne. Kom!